God aften. God aften i Saxis. Christian sidder stadig og arbejder herinde. Han elsker, når jeg filmer ham. Jeg har en ting, jeg godt lige kunne tænke mig at sige et par ord om, og det skal ikke blive alt for langt, men det drejer sig om inspiration og sådan kreativitet. Fordi jeg oplever tit, at folk de tænker, at og det at være kreativ og komme på idéer og få inspiration og sådan noget, både hvis du skal lave noget kreativt, altså for eksempel noget visuelt eller noget et produkt, hvor du skal finde nogle kreative løsninger eller et eller andet, men også noget mere, altså hvis det er konkret, hvor du bare har måske et eller andet projekt brug for inspiration til, hvordan kommer vi videre herfra, eller hvordan kan vi løse den her problemstilling. Så oplever jeg nogle gange, at inspiration og kreativitet sådan i det hele taget bliver snakket om som sådan en eller anden form for, at du ved, nu sætter vi os ned i skrædderstilling og lukker øjnene og tager nogle dybe indåndinger, og så håber vi på, at der flyver gode idéer ind i hovedet på os. Eller nu skriver vi ting op på en tavle og sådan brainstormer idéer, eller nu sætter vi os ned og ryger en joint og får nogle gode idéer. Altså der er mange forskellige forslag på, hvordan bliver du kreativ op i hovedet og inspireret. Og jeg mener helt alvorligt, at kreativitet og inspiration, det er en disciplin. Det er ikke et eller andet mystisk, spirituelt, hvor at du lige pludselig får en åbenbaring ud af det blå, eller Gud snakker til dig, eller sådan et eller andet mærkeligt. Jeg mener, det er helt en hardcore disciplin. Der er en måde at gøre det på, hvor du sådan er garanteret at få nogle nye idéer, nogle gode idéer. Og den måde, det er simpelthen at fylde dig selv med inspiration, det er at kigge på andre folk, der har lavet virksomheder. Hvis du sidder og skal bruge idéer til et eller andet visuelt, du skal lave, så kig på nogle andre visuelle ting. Kig på kunstværker, kig på, hvis det er sådan noget design, webdesign, så kig på andre webdesigns. Og så brug meget tid på det. Altså søg inspiration fra andre mennesker. Det kan også være at læse om andre mennesker. Det kan være at læse artikler, det kan være at læse op på et eller andet emne. Det kan være, vi sidder lige nu og arbejder med et projekt, der har med hvad skal man sige, sådan noget data storage at gøre inde hos os. Og så kunne en idé for at komme videre med det, ligesom begynde at læse op på cloud-løsninger, kigge på de succesfulde cloud-firmaer, der findes i verden, kigge på deres historie, kigge på, hvordan de er kommet frem, hvad har de gjort, hvad har de haft af features, de har introduceret, som de har haft succes med, og som de eventuelt ikke har haft succes med. Begynde at ja, simpelthen læse op på emnet og indtage inspiration. Fordi den måde, vores hjerne fungerer på, det er sådan, at vi giver den et input, og så spytter den noget ud igen. Så sker der noget her i maskinen, og så kommer de gode idéer ud igen. Og det vil sige, at du kan faktisk producere gode idéer fuldstændig bevidst ved at stoppe dit hoved med andre menneskers gode idéer. Fordi så vil din hjerne begynde at sætte de her ting sammen. Når du så spørger dig selv, hvordan løser jeg det her problem, og du har alle de her ting op i hovedet, som du har siddet og læst og researchet, eller kigget på, eller lyttet til, eller hvad du har gjort, og så begynder din hjerne at sætte de her informationer sammen og komme på kombinationer af forskellige andre menneskers idéer og tiltag, og du tager lidt herfra, lidt derfra, lidt derfra, og sætter noget sammen. Og jeg tror, det er meget svært at komme på en ny idé, hvis man bare sætter sig ind i et lukket rum som det her, og ikke opsøger noget ny viden, ikke snakker med nogle mennesker, ikke læser noget, ikke ser noget, ikke hører noget, ikke indtager noget ny information på en anden måde, som man ikke har indtaget før. Fordi det er, når der kommer ny information ind i din hjerne, og kan blande sig med den information, der allerede er der i forvejen, at der sker kreative ting, og at du bliver inspireret, og at du får gode idéer. Alle mennesker, som jeg kender, som er gode til og hurtige og effektive til at komme med nye idéer og blive inspireret og være kreative, de gør det på den her måde. De opsøger inspiration hos andre. De kigger på lignende ting, lignende projekter. Niklas for eksempel, som har lavet alle mine tatoveringer, er blevet sindssygt dygtig tatoverer. Du kan selv tjekke ham ud på Instagram, Tattoos by Niklas von Kold.
Har sindssygt mange følgere og blevet interviewet i alle de store tattooblade, vinder sindssygt mange priser for sine tatoveringer. Han gør også altid det her. Hvis han skal lave en tatovering, så sætter han sig og kigger, og han kan sidde timevis og kigge på andre folks tatoveringer, som måske minder, eller det er måske noget af det samme motiv, eller samme emne, eller samme stil, eller en helt anden stil end den, han gerne vil lave, med samme motiv måske, og så han virkelig sidder og finder alt muligt på nettet, som har med det her at gøre. Martin Thormor gør det også. Han bruger rigtig meget sin tid på at læse op på ting, læse bøger, læse artikler, læse afhandlinger, indtage viden generelt. Og det er det, der gør, at han er så fucking god til bare at sprøjte idéer ud, når det så gælder. Og vi sidder og har et strategimøde, for eksempel i Saxis, at han så bare kan komme med den ene idé efter den anden. Det er fordi, at meget af tiden ellers har han brugt på at indtage en masse viden, og kigge på andre menneskers idéer, og kigge på, hvad har de succes med, hvad har de ikke haft succes med. Det samme med Christian, som vi lige sagde hej til. Han er også super, han er jo også frontend udvikler, også en produktmand her i Saxis, og er super dygtig til, når vi skal lave noget nyt, og få lavet et super fedt design på rigtig kort tid. Og det gør han også ved at kigge rundt på alle mulige andre steder og se, hvad gør de, og så tage lidt herfra, det her kan jeg godt lide, det her kan jeg godt lide, det her kan jeg ikke lide, og så blande tingene, og så komme med sin egen version, som er god, original og hurtig, ikke mindst effektiv. Det er en meget effektiv måde at være kreativ på, i stedet for at gå i stå og gå i rundkreds om sig selv, og ikke kan finde ud af, hvordan man skal komme videre. Så det var bare et lille råd, hvis du sidder fast ved den, hvis du føler, at du har brug for den der kreativitet og inspiration, du forstår ikke, hvorfor den ikke kommer til dig, når du sætter dig ned i skrædderstilling og mediterer, eller går en tur ude i den smukke natur, eller hvad det nu ellers kan være, du gør for at få idéer. Så prøv at tænke over, at det faktisk er, det handler om at få noget ny viden ind i dit hoved, som du kan bruge til at skabe nye idéer. Hvis ikke du får noget ny viden ind, så kommer der heller ikke noget nyt ud. Så er det det samme, der kommer ud, for det er det samme, der er heroppe. Og sådan skal du tænke på din hjerne i virkeligheden. God aften.